Det økonomiske kredsløb. Det økonomiske kredsløb består af 5 forskellige dele, hvoraf 4 af dem er inden for Danmarks grænser. Den første er den offentlige sektor, som er staten. Den anden er den finansielle sektor, som er bankerne. Den tredje er virksomhederne, som er fabrikker og firmaer. Den fjerde er husholdninger, som f.eks. familien Danmark. Og den femte er udlandet. Jeg vil prøve at forklare, hvordan de her 5 forskellige dele er afhængige af hinanden, og især hvordan de er afhængige af hinanden inden for Danmark. Den her afhængighed, den skaber et kredsløb inden for Danmark, og hver enkelt del af sammenhængen har en speciel betydning og funktion. Den offentlige og finansielle sektor har en sammenhæng med hinanden ved, at den offentlige sektor den lægger sin opsparing i bankerne, hvor bankerne de så giver penge til den offentlige sektor i form af lån. Den finansielle sektor og virksomhederne har også en sammenhæng ved, at virksomhederne de også lægger deres opsparede penge i bankerne, mens bankerne de giver lån til virksomhederne. Virksomhederne og husholdningerne hænger også sammen ved, at virksomhederne de giver løn til husholdningerne, samtidig med at husholdningerne de køber varerne fra fabrikkerne og ydelserne. Husholdningen og den offentlige sektor hænger sammen med, at husholdningen giver skatter og afgifter, f.eks. moms, til staten, mens staten så til gengæld giver indkomst af forbrugsvarer, som f.eks. kunne være velfærdsydelser som skolegang eller fysioterapi. Samtidig så hænger husholdningerne og den finansielle sektor også sammen ved, at de igen giver lån og opsparing, ligesom ved fabrikkerne. Til sidst hænger inden for Danmarks grænser i hvert fald, så hænger den offentlige sektor og virksomhederne også sammen ved, at den offentlige sektor giver subsidier og varekøb til virksomhederne, og det kunne for eksempel være, at de giver tilskud for miljørigtig produktion. Virksomhederne de giver selvfølgelig også skat til den offentlige sektor, ligesom husholdningen. Til sidst så hænger udlandet og virksomhederne også sammen ved, at der selvfølgelig kommer eksport til Danmark til virksomhederne fra udlandet, og så kommer der import. Der kommer eksport til udlandet fra virksomhederne og import til fabrikkerne fra udlandet.